Ja, så er det Ib Knit igen på vej i haven den 20. maj. Her har vi lågen nummer 46, og vi skal lige hen og kigge ind og se, om der er sket noget siden sidst. Hold op. Op med kameraet og kigge. Jo. Masser af smukke tulipaner er der. Og en hæk med noget javltingel, der skal klippes for helvede alt det arbejde. Nå, ind igennem lågen. Og nej, se, blåbær. Masser af blåbær kommer der i år, og jordbærne ser fine ud. Jo. Ja, dejlig smuk. Og se her, peonen. Hvad har fantastiske blomster, den har. Det er lige ved den ikke kan komme til, synes jeg. Ja, og over i Survival of the Fittest bed. Akalejerne er kommet op, og liljerne er på vej. Jo. Ser sgu dejligt ud, gør det. Lidt nyt. Og så skal I se herovre ved det gamle kirsebærtræ. Jo. Her er så de næste to. Campsis radicans og Lonicera pericerotina. Jo. De skal så vokse op af træet. Og så skulle de jo gerne blive til sådan noget eller det der. Det er jo det, jeg håber. Så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Ja. Men det var måske lige et enkelt kig heroppe fra, hvor vi ser og nyder det igennem rosen. Dejlig have her den 20. maj. Jo. Anderledes kan det sgu ikke være. Slut for denne gang fra Ib. Håber I har nyt synet.